Vi står nu her på Allerø den 6. august. I dag der vil vi have fokus på etableringsmetoderne. Der er noget, der er sået før høst, her for 14 dage siden. Og så er der noget, der er sået i foråret sammen med vorbyggen her. Vi vil se på, hvorvidt det har været muligt at spire under de meget tørre forhold, vi har haft i år. Hvad vedgår det, der er sået her før høst, eller spredt i afgrøden før høst, rettere sagt. Så vil vi også fokusere på, om der er noget af det, der er etableret så godt, at det kan komme op og genere ved høst. Og det er selvfølgelig specielt det, der er etableret i foråret. I den række, vi står i nu, er der udsået tre forskellige TG-blandinger. Den, vi står i lige her, er en TG1, eller også kaldet en humusblanding. Det, der er kendetegnet ved dem, det er, at det er en blanding af flere forskellige frø, og mange af dem er, eller nogle af frøene er store, og andre er små. Og det er ligesom der, vi ser en forskel i dag. Her står vi med en storfrøede arter, ærten, som sidste år gav en fantastisk flot mellem- og efterafgrøde. Ser vi på den her, jamen, så er det lidt det samme med lupinen. Her er en ært, den har lige akkurat sat spiren frem, hvorimod man kan se, at nogle af de andre har sat spiren frem for et stykke tid siden, men ikke fået fat i jorden. Og hvorvidt de klarer den, det får vi at se, om der bliver en tæt bestand, eller det kun bliver ganske få ærter, der rent faktisk får etableret sig her på arealet. Vi har spredt tre korsblomstrede afgrøder her før høst. Den ene det er olierækken, så er der strukturator, og så er der gul sennep. Og som vi kan se her, jamen så er de jo faktisk kommet rigtig flot i gang, trods det har været så tørt herude. Her har vi seks forskellige parceller med græsser, og nogle af dem er der iblandet kløver. Græssen er etableret sammen med vorsæden i foråret, og som vi her kan se i køresporet, hvor der er masser af lys, jamen der er jo en stor, kraftig plantebestand. Det kan jo godt blive lidt et problem her til høst, men da vi har valgt den silde type, er den dog ikke blevet kraftigere, end den er her. Og det er jo så rejgræs, vi kigger på her. Det er nok den, der fylder mest på nuværende tidspunkt her i græsparcellerne. Ser vi lidt ind imellem, eller ind i kornet, hvor der har været afgrøde konkurrence, jamen så er det jo tydeligt at se, at græsset fylder ikke ret meget, men det står klar til lige snart, at kornet er fjernet, at så vil den hurtigt få fat og fylde en masse igen. Her har vi sået seradel i foråret som noget nyt. Sidste år blev den sået her før høst, men blev ikke til ret meget. Og som vi kan se, her er nogle planter fra køresporet, og de har jo udviklet sig ganske fantastisk og sat nogle fine bælge. Det vi så kan være nervøs for, det er jo så, om den får udviklet sig for meget i forhold til og skal høst afgrøden her også, så den giver problemer ved høst. Men her er en anden plant, som er taget inde i afgrøden, hvor der har været stor afgrødekonkurrence, og den fylder jo ikke ret meget og vil ikke give nævneværdige udfordringer her i høst. Det vi også har gjort her, det er, at vi har været lidt usikre på, hvorvidt om vi kunne sprøjte den her seradel eller ej. Og derfor har vi valgt at sprøjte den med Harmony i foråret her. Og vi kan se, så har vi efterladt en ubehandlet stribe, så vi er sikre på, at der vil være noget seradel tilbage efter sprøjtningen. Men det ser ud til, at det er meget begrænset skade, at seradellen har taget fra sprøjtningen af i foråret. Vi har nu været igennem de forskellige parceller her på Allerø. Skal vi lave en konklusion, så kan vi lave tre hovedgrupper. Vi kan tage det, der er sået som udlæg i hovedafgrøden her i foråret. Så har vi det, der er spredt før høst, og det kan vi så inddele i to kategorier igen. Der er de store frøede arter, som ærter og lupiner, og så er der alle de andre småfrøede arter. Hvis vi starter med det, der er sået som udlæg i foråret, jamen så må vi jo bare sige, at det er en sikker etablering, hvor at, det kommer rigtig flot. Tager vi de store frøede arter, som lupiner og ærter, så kan vi se, at mange af dem er spiret, men de har endnu ikke fået fat i jorden med spiren. Derfor vil det måske være tvivlsomt, hvorvidt de når at klare sig, fordi at de er mere eller mindre tørret ud. Derimod de små arter, som stort set alle de andre frø er, det ser ud til, at der har været tilstrækkelig fugt i år, til at de faktisk har kunnet spire, selvom vi har haft en rigtig, rigtig tør sommer.